Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Jeg ved godt, at det er torsdag lige nu, hvor den her video kommer ud, og jeg plejer jo at uploade hver mandag, men det her det bliver altså sådan en lille hyggelig bonusvideo, som I lige får den her dag. Der er rigtig mange, der altid efterspørger makeup videoer, så jeg tænker faktisk, at jeg vil lave en makeup video i dag, hvor jeg vil sidde og lægge en makeup. Jeg har ikke lige besluttet mig for, hvilket look endnu, men der er rigtig mange, der efterspørger, hvordan jeg altid får sådan en flawless og sådan en flot base og sådan alt sådan noget her. Så jeg tænker, at jeg kan dele lidt ud af mine tips og tricks, som jeg har lært gennem årene, som også bare er med til at gøre, at jeg har ligger en flot makeup. Jeg får altid rigtig mange komplimenter på min makeup, og jeg har ligesom bare lært nogle fifs og tricks, som jeg gerne vil dele ud til jer. Derudover så er den her video altså også sponsoreret med Naked. Jeg har bestilt nogle ting denne måned, som jeg også kommer til at vise jer. Det kan jo være, at I kan få lidt inspiration af, hvad jeg har bestilt. Jeg glæder mig i hvert fald til at unboxe den her, for jeg kan næsten ikke huske, hvad jeg har bestilt, og sådan er det bare hver gang. Men jeg har altså også en rabatkode til jer. Det er som sædvanligt min rabatkode Massen, og den giver altså hele 30% rabat til nye kunder, som ikke har handlet hos Naked før, og til eksisterende kunder eller nuværende kunder hos Naked, der giver min rabatkode altså 15% rabat. Så der er alligevel nogle penge, man lige kan spare. Her er det bare vigtigt, at I lige får logget ind eller opretter jer som bruger, og så kan I lige se, hvilken rabat I nu kan få. Tøjet og det hele kommer jeg til at vise senere, når jeg har fået lagt min makeup. I hvert fald, jeg tænker egentlig bare, hvis jeg begynder at lægge lidt makeup. Jeg har faktisk glædet mig til at lave den her video. Så sætter jeg altid mit hår op, enten i sådan en knold, eller lige tager de her spænder i. Bare for at jeg lige får sådan håret væk fra mit ansigt, og de her de er fra Kylie Cosmetics. Så sidder vi her helt bareface. Mit første tip også, det er at lægge din makeup i ordentligt lys. Hvis I vil se, hvor jeg sidder, så sidder jeg altså her med det her lys, som jeg har købt fra IKEA. Det er i hvert fald en kæmpe anbefaling herfra. Tip nummer to til en flawless base, det er altid at lægge makeup på renset hud. Du skal ikke lægge makeup, hvis du har beskidt hud, eller ikke lige har vasket din ansigt, eller du har makeup rester fra dagen før. Nej, det giver sig selv. Det bliver ikke et flot resultat. Så jeg har vasket min hud. Jeg er vitterligt helt bareface nu. Og tredje tip er så altid at påføre en virkelig god moisturizer, inden du ligesom begynder. Fordi at fugt er the key til en flot base makeup. Jeg er helt vild med cremer fra Embryolis. Den her creme, den er også bare sådan kendt i makeup verden for at være en virkelig god base til under makeup. Og de laver også andre cremer, som er virkelig gode. De laver blandt andet sådan en rose cream, hvor den faktisk er helt rosa, men den går faktisk ind og sådan color grader din hud. Så hvis du har lidt sådan ujævn hudtone, så er den også virkelig god til at bruge under en foundation. Det er faktisk lidt bob-bob, om jeg nogle gange bruger primer, men fordi jeg gerne vil vise jer, hvordan ens makeup ligger allerflottest og holder allerlængst tid, så gør jeg det. Jeg har prøvet rigtig mange primer igennem tiden, men jeg føler, at den primer, jeg kommer frem til, som holder allerbedst på makeupen, det er den her fra Milk, og det er deres Hydro Grip Primer. Den her, den har virkelig sådan en jelly konsistens. Den føles i hvert fald sådan lidt sjov på huden, men den holder bare på ens makeup. Det kan jeg fortælle jer. Okay, jeg har en del foundations, og jeg bruger nogle foundations sådan til hverdag. Nogle gange så bruger jeg ikke foundation, andre gange så bruger jeg andre foundations til når jeg skal i byen. Men fordi det bare sådan er hverdag nu, og jeg gerne vil vise et look, som de fleste kan være med på, så tænker jeg, at jeg gerne vil bruge den her Face and Body Foundation fra MAC. Det er en virkelig sådan let foundation, som man også kan bygge op. Faktisk så har jeg hørt, at det er allerbedst at påføre den her med hænderne. Jeg hader at påføre ting med hænderne. Jeg overvejer faktisk lidt, om jeg lige skal påføre den her inden. Det tror jeg faktisk, jeg gør, men det her det er ikke noget, jeg har prøvet før, så det bliver også lige en lille tester. Alle makeup-huderne derude kender nok Charlotte Tilbury. Det er et mærke, som man ikke kan få i Danmark. Men hun har altså lavet den her Flawless Filter, og det er ikke en foundation. Man kan godt bruge den som foundation, men det er faktisk reelt sådan en, man ligger under foundation. Har jeg fundet ud af. Men man kan jo også sagtens bare bruge den til foundation. Den er så glowy, og den giver det flotteste glød. Den har også sådan en stor applikator, hvilket jeg godt kan lide. Jeg har min i farven 3, hvis nogen skulle være interesseret. Og jeg påfører egentlig bare sådan lidt rundt på min hud. Jeg kan også rigtig godt lide altid til foundation at bruge sådan en her buffer brush. Jeg føler bare, det er sådan, man får blendet sin makeup allerbedst ind i huden. Og det her er jo som sagt ikke en foundation, men mere sådan en, der ligger under en foundation, selvom man også sagtens skal bruge den bare som det. Men jeg tror faktisk, den kunne være virkelig flot under den her face and body, fordi face and body er så let i det. Så den her kan måske give lidt til den her. Jeg har faktisk set sådan mange piger på TikTok, der sidder og ligger makeup, og det er slet ikke for sådan at diss dem eller shade på dem eller noget. Men jeg lægger altid typisk meget mærke til, hvordan folk de blender deres ting ud, og hvordan de sådan gør tingene. Og det er meget sådan noget, altså, nej. Det handler om virkelig sådan der at se med øjet og få det blendet virkelig sådan godt rundt. Altid sådan lidt ned her og husk sådan lige at komme op ved ørerne og betændingerne. Jeg lægger bare ret tit mærke til det. Jeg synes faktisk, det er synd, fordi man kan også bare lidt se, altså især som sådan nogle bronzing produkter, hvor det er sådan noget. Man kan bare se, at det bliver så klattet, og jeg gjorde det også selv engang. Det handler bare virkelig om at være gentle. Det er mit største tip til det her. Den her, den er seriøst så flot bare i sig selv. Altså, jeg kan slet ikke komme over det. Den er også rigtig dyr, men
Oh my god. Jeg tager lige lidt læbemad på. Det gør jeg faktisk altid sådan i starten af, når jeg skal lægge makeup, bare lige så det sådan, så det lige kan blive lidt fugtet. Og nu tænker jeg altså, at vi går lidt ind med den her. Igen, jeg har som sagt fået at vide, at den her den er bedst at påføre med hænderne. Men fordi jeg lige har tilføjet den her under, så tænkte jeg bare lige, at det kunne være pænest at påføre den her med en børste oveni også. Og igen, så altid husk at gå ned af hagen. Jeg ser også så mange, der ligesom har den der kant her, fordi de sådan har... Ja, og ligegyldigt hvad, om du synes, din foundation er samme farve som din hals, så vil det aldrig være samme farve, fordi din hals og din hud, og, altså, det er bare ikke samme tekstur heller. Så det er virkelig bare et godt tip til jer. Nu har jeg simpelthen fået lagt min foundation, og som man kan se, er jeg virkelig glowy og dewy, og sådan, det ligger bare virkelig flot på mig. Og hvad jeg vil gøre nu, er, at jeg vil gå ind med en beauty blender. Den her tager jeg lige under vasken, og lige gør lidt våd og lige tørre et håndklæde, så jeg vender lige tilbage lige om lidt. Nu er den helt fugtig og blevet meget større, og det som jeg så gør, er, at jeg går ind og dupper med min beauty blender. For det første så får man ligesom blendet alle penselstrøg, som der nu burde være, eller sådan, ja. Men den går faktisk også ind og tager sådan the excess product. Alt det produkt, som du ikke lige har brug for, men måske kommer det der lidt for meget, eller måske ligger det lidt oven i hinanden. Så går den her faktisk ind og lige gør det ekstra perfekt. Det er bare altid virkelig flot, når man lige går ind med en beauty blender til sidst, og lige får blendet det hele ind. Vi kan se nu. It's all flawless. Så skal vi til at lægge concealer. Og jeg ved, der er rigtig mange, der lægger concealer sådan på vidt forskellige måder. Jeg kan rigtig godt lide at bruge den her Tarte Shape Tape. Jeg har den i farven Light Medium. Den her, den er virkelig pigmenteret, så man skal virkelig ikke bruge særlig meget af den. Og fordi jeg egentlig ikke har nogen bumser og sådan noget længere, thank God for det, så bruger jeg den kun under øjnene til mine mørke render. Når jeg så lige har fået lagt her under mine mørke render, så begynder jeg egentlig at fordele concealeren, som I kan se. Fordi I kan se, hvor mange produkter faktisk var på den lille klat. Og så begynder jeg egentlig bare sådan at tage den lidt op af her. Hvor meget det allerede gør mig sådan helt vågen. Det som jeg så altid også lige gør, det er, at jeg lige går op på mit øjenlåg og lige tager sådan resten af produktet heroppe på. Bare sådan, så man er ens. Så, og det gør jeg også bare på det andet øje. Og det er virkelig vigtigt, at man ikke stryger med en beauty blender, men at man dupper. Jeg har nemlig også set folk, der strøg. Nej. Så jeg lagt min concealer, og nu ser jeg bare sådan helt lærelsagtig ud. Så vi skal lige have lidt contour in the face. Vi skal lige have det varmet lidt op. Vi skal lige, ja, have det i gang. Det, som jeg har lært, og som jeg først er begyndt på nu, det er at bruge sådan meget cream-produkter. Fordi jeg synes bare, at det giver et flottere look. Det er det der med at putte puder direkte oven på noget, der faktisk stadig er lidt vådt i det. Så ligesom mens foundation får lov til lige at sidde og tørre lidt ind, så er det bare godt at bruge cream-produkter. Jeg snakker selvfølgelig bare af erfaring. Jeg er ikke make-up-artist eller uddannet eller noget som helst. Det er bare en hobby, jeg har haft i mange, mange år. Jeg bruger den her cream bronzer fra Anastasia, og jeg har den i farven, der hedder Golden Tan. Og til den, så kan jeg også rigtig godt lide at påføre det med en børste. Her er det bare vigtigt for mig, at det er sådan en kompakt børste, altså at hårene sidder ret tæt. Den her, den er fra Makeup Mecca. Jeg ved dog ikke lige helt, hvad nummer eller noget, det står der ikke på. Som jeg selv gjorde en gang, så tog jeg bare bronzer i hele krydderen, og så var jeg sådan... Now I'm tan. Men I kan simpelthen få et meget flottere look, og stadigvæk se tan ud, hvis I ligesom gør det på den rigtige måde. Det er noget, der tog mig mange år at lære. Jeg påfører min bronzer her under kindbenet. Man kan tydeligt sige, at det er sådan herfra, hvor øret oppe og så ned. Ikke under. Hvis du begynder at gøre det her under, så dragger du ligesom din løft ned, så løfter du dig selv nedad. Og man vil gerne have det der naturlige facelift. Så det skal ligesom gøres her, og så er det bare vigtigt igen, at du dupper produktet. Jeg bygger så bronzeren her op i min tænding også, så det ligesom får sådan en naturlig overgang. Og så kan jeg godt lide også bare at lægge bronzer sådan her op i min, ja, i min pande. Et, det ligner, du har fået sådan en naturlig sol, og to, du indrammer også bare sådan lidt panden. Og så selvfølgelig skal the jaw også lige markeres, så jeg lægger produktet her under min jawline. Ikke sådan heroppe, men sådan under. For ligesom danne en helt naturlig skygge. Og så lige her på dobbelthagen. Og noget, som jeg personligt synes er virkelig flot, og som også får dig til at se rigtig tan ud, det er, hvis du gør din hals tan. Så du må faktisk godt lægge bronzer på din, hele din hals. Fordi så ser du automatisk mere tan ud. Jeg kan ikke forklare det. Bare ikke omvendt. Du må ikke lægge bronzer i hele dit ansigt og undlade din hals. Så kan I godt se, hvad der sker. Så jeg påfører egentlig bare det her produkt også ned af halsen. Og også lige her, hvor man lige kan se lidt hud. Nu er det godt, jeg har sådan brun på, så kan man ikke se det, hvis jeg havde en hvid t-shirt på, så vi ved alle sammen, hvad der sker. Jeg ved ikke, om I allerede sådan lidt kan fornemme det, men jeg ser generelt bare tanere ud. Det sidste kæmpe lifehack, jeg har for sådan et naturligt facelift, det er at tage din cream bronzer og så påføre det heroppe i globelinjen med store bevægelser og påføre det sådan op mod din tænding. For det første, så giver du dit øjenlåg lidt en skygge, som er virkelig pæn, fordi faktisk så synes jeg ikke, det er så pænt for mig at gå rundt med blege øjenlåg. Jeg kan bare godt lide, at der er en eller anden form for skygge på dem. Indrammer sådan mine øjne og gør det hele meget lidt mere sådan. Altså, jeg ved ikke, hvad kræver mig, men jeg kan virkelig se forskel, når jeg kigger ind.
i her i spejlet. Så nu vil jeg bare gøre det helt samme på den anden side af mit ansigt. Nu har jeg lagt min cream bronzer, og nogle gange så går jeg lige over med en beauty blender, bare for at jeg føler sådan, at det lige bliver blendet helt ordentligt ind igen. Så skal vi have lagt lidt blush, og der er måske mange, der skipper steppet med blush, men jeg synes virkelig blush, det gør noget, hvis du er lidt mere til det naturlige look. Blush, det får bare din hud til at se naturlig ud, fordi det giver den der flotte rødme, kontrolleret rødme. Den jeg rigtig godt kan lide at bruge, det er min fra Laura Mercier i farven Mistral. Den er også virkelig pigmenteret, så jeg skal kun bruge et lille dup på hver kind, så ved man også bare, at produkt holder i lang tid. Ja, der kan jeg rigtig godt lide at gå ind med en lille stipple brush, fordi at en beauty blender tager alt produktet. Og så kører jeg egentlig bare i cirkulære bevægelser. Og noget, som jeg også nævner i alle mine makeup videoer, det er, at blushen ligger så meget pænere, hvis du lægger den heroppe. Det er altså en myte, at man skal lægge den her på æblekinden. Dit ansigt ser meget mere løftet ud, og det ser meget mere sådan, ja, flot ud, når du har din blush her lidt oppe af kinden. Som I kan se, har jeg fået sådan en naturlig, rødlig glød i mine kinder nu. Og lige det der til sidst på børsten, det tager jeg lige over næsen her, så ligner det virkelig sådan, at jeg lige har været ude i solen. Når overgangen går fra creamprodukter til puderprodukter, så lægger jeg puder. Ikke før, ikke efter, men nu. Og den puder, jeg godt kan lide at bruge, det er den her fra Maybelline New York, Fit Me. Jeg har min i farven 120. Kæmpe lifehack her, det er også at bruge en beautyblender til at påføre din puder. Det kan godt være, at det lyder mærkeligt, men det er sandt. Så jeg dupper ligesom beautyblenderen i den her puder, og så får jeg ligesom duppet puderen ind i min hud. Igen, du får ikke tværet noget ud. Du sådan lader alt blive, hvor det er. Og det ødelægger heller ikke dine creamprodukter, som I kan se, at jeg påfører puder. Jeg påfører puder der, hvor jeg er lidt for shiny, og hvor det er pænt, hvis man lige bliver lidt mat. For eksempel her under øjnene. Det gør virkelig noget for et look lige at påføre lidt puder. Jeg påfører også lige lidt op i panden. Og så påfører jeg sådan lidt under min cream bronzer her. I don't know, jeg synes bare, at det ser flot ud. Man bliver lidt mere snatched. Og så lige her på hagen, hvor jeg også lige er blevet lidt shiny. Wow. Allerede nu. Min base ser jo så flot ud, synes jeg. Og fra nu af, der bruger jeg altså kun puderprodukter. Jeg vil gerne gå lidt ind med en highlighter, og en virkelig flot naturlig highlighter, det er den her fra Tromborg. Det er deres Baked Minerals i farven Golden. Jeg har sådan en børste fra NYX, som jeg altid bruger. Den er sådan meget fluffy-agtig. Den her, den giver bare sådan en virkelig flot shine og et virkelig sådan naturligt glød. Jeg påfører bare lidt her op på mit kindben, for det løfter igen bare sådan lidt. Kinden tager jeg lidt her op under min øjenbryn på min næsetip. Det der med den her, det er, at den giver heller ikke sådan glitteret. Altså det er ikke fordi, du sådan har glitter i ansigtet og på næsetippen. Den giver sådan et helt naturligt, sådan lidt mat shine, hvis I forstår, hvad jeg mener. Den er så pæn. Den er også virkelig flot at gå ind på selve øjenlåget. Og fordi man har lagt den der cream bronzer i globulinjen og lægger den her på øjenlåget, så får man helt naturligt sådan naturligt øjenskygge look, hvilket er mega pænt. Jeg synes allerede, det er så flot. Jeg ved ikke, om man kan se det på kamera, men jeg kan virkelig se det i spejlet. Nogle gange, hvis jeg har lyst til det, så går jeg ind med lidt puder bronzer og ligesom påfører det oven på min cream bronzer. Et, jeg føler, det sætter lidt min cream bronzer. Og to, hvis man lige har lyst til at være lidt ekstra tan. Så er vi nået til øjenbryn, og jeg får brow lift normalt, så det er derfor, mine bryn de er farvede og sådan går ret meget op i vejret. Jeg kan lige zoome jer lidt ind her, så jeg kan være med. Det jeg altid gør, det er, at jeg først lige børster mine bryn opad. Lige definerer dem, hvordan vil jeg gerne have dem. Og det der så er ved min bryn, det er, at jeg skal have defineret min bundlinje på brynet. Jeg kan allerbedst lide at bruge sådan en her dip brow pomade. Jeg har en fra Anastasia i farven Dark Brown. Min chest, det snapper mig. Og her der bruger jeg også sådan en brynbørste. Den her, den er fra Zoeva, og det er deres brow line. Hvad er opskriften på perfekte bryn? Jo, det har jeg været igennem 7 års makeup transformation for at finde ud af. Jeg har haft mange forskellige øjenbryn igennem tiden. Men nu er jeg simpelthen kommet frem til min yndling. Det kan også godt være, at jeg om 2 år tænker, hvad lavede jeg, men jeg kan godt lide det her. Så nu viser jeg lige på det ene øjenbryn. Jeg dypper min børste lidt i den her. Og sådan en her kommer altså til at holde for evigt. Lover jeg det. Og så definerer jeg ligesom den nederste linje i mit øjenbryn. Og så følger jeg selvfølgelig også sådan min øjenbryns naturlige form. Når jeg ligesom har lavet den her linje, som I kan se, den er ikke sådan særlig naturligt markeret. Så tager jeg lige lidt ekstra produkt på. Og så begynder jeg fra linjen og børste sådan op i mit øjenbryn. Så får man altså de mest naturlige sådan udfyldede øjenbryn. Udfylder ligesom der, hvor du har de der huller, og den gør det bare lidt mere markeret. Men på en meget naturlig måde, og ikke sådan en optegnet måde. Og det tager ingen tid. Prøv at se, jeg er allerede færdig. Så det gør jeg altså også lige på den anden. Min øjenbryn er lidt store den her gang, fordi jeg som sagt har fået brow lift. Men nu har jeg fået udfyldt min øjenbryn helt naturligt og mega hurtigt. Når jeg for eksempel skal i byen, så tager jeg lige sådan lidt ekstra produkt i for lige at markere dem lidt mere. Men hvis det bare er til sådan en hverdag, så gør jeg ikke så meget ud af det. Nogle gange så slutter jeg min makeup rutine her. Jeg får nemlig også lavet lash lift. By the way, jeg får lavet mit brow lift og mit lash lift hos Christina X Lashes. Det gør jeg altid, og det holder så godt, og jeg er så glad for det. Så kæmpe anbefaling. Det her er som sagt et look i sig selv. Det er sådan et clean aesthetic.
lidt no makeup makeup look-agtig. Men hvis man godt lige vil tage det steppet videre, så viser jeg altså også lige, hvad jeg gør. Jeg vil gerne lægge mascara, men det er meget sjældent, at jeg lægger mascara uden at lægge en lille liner ved min vippekant. Det synes jeg bare giver et virkelig flot look. Her der går jeg ind med en øjenskygge, og den her er fra Morphe. Jeg går ind med den mørkebrune øjenskygge, så hvis I har en mørkebrun øjenskygge, så kan I bare bruge den. Og så går jeg ind med sådan en meget tynd, skarp børste. Så påfører jeg ligesom bare en winged eyeliner, men med pudder, det er altså meget nemmere. Jeg kan ikke finde ud af at lave winged eyeliner. Det kan være, at jeg skulle til at øve mig på det. Men det er, fordi jeg altid gør det her. Det er meget nemmere at arbejde med, og du kan smudge det ud, hvis der lige skal en fejl, og bare sådan, jeg synes, det ser pænt ud. Ved at gøre det her, så ligner det også, når du lægger mascara, at du ligesom har fyldigere vipper. Ved at man gør det med en brun, og ved at man gør det med pudderprodukt, det gør det også bare meget mere naturligt, og det er meget nemt at arbejde med. Som I kan se nu, er det den ene, der liner på, og ved at man lige tager sin finger og gør sådan her, så får man også bare et naturligt vip opad. Så det gør jeg også lige på den anden. Så, mascara. Når jeg er i byen, så bruger jeg altid den her Size Up fra Sephora. Jeg har aldrig oplevet så store, voluminøse øjenvipper. Men i dag, der går jeg for et lidt mere naturligt look, og en mascara, som jeg ved, giver virkelig naturlige vipper, det er den her Max Lash Lift fra Makeup Mecca. Alt fra Makeup Mecca, by the way, mega billigt. Den her, den giver ikke sådan mega voluminøse vipper, men mere sådan naturlige vipper. Og fordi jeg har et lash lift, så går mine vipper bare naturligt helt opad, og de bukker altså aldrig nedad. Kæmpe anbefaling, det ser virkelig flot ud med mascara. Så har jeg simpelthen også fået lagt mascara, og det er altså ikke et gennemført look, uden man også lige har fået lavet noget med ens læber. Jeg har en tendens til, at min læbelinje er ret hvid, så jeg kan rigtig godt lide, når det bare er et naturligt look, at gå ind med en lip liner, der har samme farve som min egen læbefarve. Den her lip liner fra Rare Beauty er sådan ret meget ens. Jeg har fået den af min veninde Aya. Jeg har den i farven. Altså, der står Kind Words Matte Lip Liner, og så står der Creative. Er det så i farven Creative? Det tror jeg. Og så kan jeg rigtig godt lide til hverdag at bruge en læbepomade med farve. Jeg har to forskellige, som jeg lige vil vise jer. Den første, den er fra MAC, og den er sådan her. Det er sådan en lip balm med farve. Den er faktisk virkelig pæn. Den er meget nude og lidt lys i det. Og den er i farven Sweet Treat. Og så har jeg den her fra Elizabeth Arden, som også er blevet virkelig efterspurgt. Jeg har min i farven. Altså, det er deres 8 Hour Cream. Og så står der Sheer Tint. Jeg tror, farven hedder Sheer Tint. Men igen, det er deres 8 Hour. Det er altså ikke en læbestift der. Det er en læbepomade med lidt farve. Hvilket jeg virkelig godt kan lide. Så den giver ligesom bare lige læberne et lille touch. Så, og nu er jeg simpelthen færdig. Hvad man faktisk også lige kan gøre, som også hjælper virkelig meget, det er at bruge en setting spray. Der findes så mange setting sprays, og jeg er faktisk ikke så meget inde i setting spray verden. Det er faktisk lidt Emilie, der har sådan fået øjnene op for setting, altså fået mig øjnene op for setting sprays. Fordi hendes makeup holder altid vildt godt, og hun er sådan, it's the setting spray. Så. Men jeg har den her fra Makeup Mecca, det er Set and Care. Det er sådan en setting spray, hvor der også er sådan lidt hudpleje i. Men det skulle få makeupen til at holde endnu bedre, og det giver også bare sådan en flot look. Så det er altså alle mine tips til, hvordan man lægger den mest perfekte makeup. Nå, så sidder man her, og nu er det altså blevet tid til naked hornet. Jeg tænker bare, at vi gør, som vi plejer. Jeg tager tingene op, ser dem, wow, og så prøver jeg dem på bagefter. Igen, husk, at jeg har min rabatkode MASSEN, som altså giver nye kunder ind hos Naked hele 30% og eksisterende kunder 15% rabat. Det hele vil stå ned i beskrivelsesboksen, men jeg tænker egentlig bare, at vi skal dykke ned i den her. Okay, så jeg har bestilt en sort kjole. Det er ligesom en helt normal, men lang sort kjole. Jeg har aldrig ejet sådan en her, og jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den. Så jeg har bestilt et par denimbukser i sådan cargo pants-agtigt. Det er i hvert fald sådan nogle meget store, oversized bukser. And I like that. Så dem her, dem glæder mig til at prøve. Så har jeg bestilt en hvid jakke, og det ved jeg godt er sådan lidt, det er lidt farligt. Men jeg synes simpelthen, at den her så så sej ud, og den er fra Freya Weavers kollektion. Den så bare virkelig nice ud inde på siden, og jeg tænkte bare, jeg har ikke en hvid jakke, det er jeg nødt til at have. Så har jeg bestilt den flotteste sådan bluse, der er lidt gennemsigtig i det, men den har ligesom de her sådan, ja, snører foran, og jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den her. Så har jeg bestilt sådan en helt normal sort singlet top. Men det er sådan en, man kan have på uden BH, fordi at ens patter bare sidder godt i den alligevel. Virkelig pæn, og det er sådan noget lidt tykkere stof-agtigt, og den er virkelig sådan rar og blød og rørvig. Og den har ligesom sådan noget dobbelt stof herinde, hvor brysterne skal være, så den holder ligesom på dem. Så har jeg også bestilt en bikini. Det kommer jeg altså ikke lige til at vise jer på, men det består af den her brune bikini-underdel, og den har den her gulddetalje her. Faktisk virkelig pæn. Men Naked har jo også sindssygt mange bikinier, og nu er det jo ved at være bikinisæson, så I kan jo helt klart tjekke Naked ud nu, hvor at, ja, solen skinner. Jeg skal seriøst, efter det jeg har filmet den her video, skal jeg også hjem til Sara og sol i hendes have, og jeg glæder mig fucking meget. Og overdelen er seriøst og så flot. Det er den her overdel, og jeg glæder mig til at have den her på. Og til sidst så har jeg faktisk bestilt to helt basic bikini overdele. Og det har jeg, fordi vi nok alle sammen har de der toppe
som er gennemsigtige i det, fordi de enten er lavet sådan noget mesh-materiale, eller de bare er lidt gennemsigtige i det. Og man tænker altid, okay, hvad skal jeg på indenunder? For jeg vil ikke have en BH på, for det ser sådan lidt, ja. Og jeg kan jo heller ikke gå uden BH, fordi at det er også sådan lidt, meh. Så kan man altså gå til patter for alle pengene. Så har jeg bare lært et trick, og det er at tage en helt basic bikini-overdel indenunder. Det ser så stilet og så sejt ud på samme tid. Så det har jeg altså bestilt to. En i sort og en i hvid. Og så kommer det jo an på, hvilken trøje man er på. For eksempel med den sorte her, så kan det jo være mega pæn med den sorte bikini overdel indenunder. Det kommer jeg nok også til at vise jer nu. Så ja, det var de ting, som jeg havde bestilt fra Naked. Og nu synes jeg egentlig bare, at jeg skal hoppe i tøjet, så vi lige kan prøve det på og se det på. Okay, så jeg har lige taget den her kjole på. Jeg synes seriøst, den er så flot. Jeg synes i hvert fald, det er et must have i ens garderobe at have sådan en her sort, stram kjole. Og den her er bare virkelig pæn, synes jeg. Også med det her slis og sådan. Jeg har min i en størrelse medium. Hvis man gerne vil have den sådan lidt mere tætsiddende, så kunne man tage den i en small. Men den er virkelig pæn, og den får også ens bagdel til at se god ud. Ej, den er i hvert fald virkelig flot, den her. Ej, jeg synes virkelig, det her det er fedt. De her bukser, de der oversized cargo jeans. Jeg har taget min i en størrelse 40, fordi jeg plejer sådan at gerne vil oversize dem. Men de her, de er sådan ægte store. Og faktisk også rigtig lange. De går sådan ned over her. Så jeg kunne måske godt have taget dem i en størrelse 38, men jeg elsker stadig sådan looket på dem. Og det her, det er den top. Altså wow, den er så flot. Vildt sejt look. Det her, det er blusen, og den er seriøst så blød og rar. Jeg har min i en størrelse medium, og ja, den synes jeg bare passer mig perfekt. Den er sådan lidt oversized i det, men det kan jeg faktisk meget godt lide. Og det er, hvad jeg mener med at tage den her bikini indenunder. Og det synes jeg virkelig kan noget. Nu er den her krave ret åben, så man kan ligesom se de her stropper, men jeg synes faktisk ikke, det gør noget. I like the look. Så hvis jeg også mangler at have noget indenunder, så er det her bare et tip. Der vil selvfølgelig være link nedenunder. Og det her, det er den hvide jakke. Jeg har min i en størrelse 36, og den er faktisk ret stor i det, så man behøver den faktisk ikke rigtig større. Perfekt sommerjakke. Den er virkelig sådan tynd i det, men jeg kan virkelig godt lide the look. Skal man nok passe på make-up'en heroppe. Men virkelig sej. Faktisk. Jeg har aldrig haft en hvid jakke, men jeg synes, det kan noget. Så det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide den. Jeg håber, at I måske, at I fik lidt inspiration, lidt tips og tricks. Måske lærte I noget af den her video, sådan make-up-wise. Jeg elsker at lave make-up-videoer, så hvis I gerne vil have flere, så gå ind lige ned i kommentarfeltet og skriv, hvilke slags I godt vil have, eller bare sådan generelt, hvilke videoer I gerne vil have. Jeg håber i hvert fald, at nogle af jer hyggede med den her og nød den, og ja, måske fik I også lidt inspiration for det tøj, som jeg lige har vist jer. Husk i hvert fald, at jeg har den her rabatkode til Naked. Det hele kommer også til at stå ned i beskrivelsesboksen. Og så har jeg ikke så meget mere at sige, end at vi allerede ses på mandag i min mandagsvideo. Så ja, tusind tak fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!